Vi lærte hende at kende som den naive, elskelige Ville i den norske hitserie Skam, og til efteråret ventede skuespilleren bag Ville, Ulrikke Falch, så tilbage på de norske tv-skærme, og sandsynligvis også de danske. I en ny dokumentarserie med titlen F-ordet skal den erklærede feminist nemlig forsøge at få 1.000 elever på et gymnasium i den norske by Mysen til at blive feminister, skriver NRK. Den blot 21-årige skuespiller og samfundsdebattør ser frem til at stå i spidsen for eksperiment. Vi skal fortsætte med at kæmpe for ligestilling, og alle skal med. Programmet handler om feminisme, kønsnormer og det at knuse nogle holdninger, som er lidt gammeldags, men som stadig eksisterer, siger Ulrikke Falch til Media 24 og fortsætter. Juridisk set er vi ligestillede, men jeg håber, at folk kommer til at forstå, at vi har nogle holdninger til køn, som kan være lidt dumme. Læs også, hyppet amerikansk udgave af Skam styrtdykker i seertal på Facebook. Ulrikke Falch understreger samtidig, at det ikke bare er kvinder, men også mænd, der kan lægge under for kønsnormer, og så har hun i øvrigt som formål at nedbryde en af de måske største fordomme om feminister. Jeg vil bevise, at feminister ikke hader mænd. Vi skal fortsætte med at kæmpe for ligestilling, og alle skal med, siger hun ifølge Dagbladet. Programmet får premiere til november og kulminerer den 19. november på den internationale mandedag, hvor det vil vise sig, om eksperimentet er lykkedes. Det er takket være karakteren Ville, her nummer 2 fra højre, i tv-serien Skam, at Ulrikke Falch er blevet et kendt ansigt. Copyright NRK, en vigtig stemme i Norge. Ulrikke Falch blev et kendt ansigt i Norge, herhjemme og i flere andre lande i tv-serien Skam, som kørte på NRK i 4 sæsoner fra efteråret 2015 frem til sommeren sidste år. Parallelt med serien har Ulrikke Falch markeret sig som en vigtig, og til tider kontroversiel, stemme i debatten om køn og krop i Norge, og hun har 1 million følgere på Instagram. Læs også, Skamstjerne springer ud som forfatter. Sidste år blev hun sågar udnævnt til at være en af de mest indflydelsesrige nordmænd på internettet, sammen med blandt andre landets statsminister, Anna Solberg, og NATO's generalsekretær, Jens Stoltenberg. Hvis du slet ikke kan vente med at se mere til Ulrikke Falch, så har hun også en podcast, du kan kaste dig over. Ligesom du lige nu kan se hende i gennembrudsrollen som Ville i alle 4 sæsoner af Skam på DR TV.